Nyd video. Videre. Ja. Sådan, nu er den fuldt opgraderet, og sådan der. Skal jeg sætte dem helt tilbage nu, ikke? Jo, bare helt tilbage til start. Jeg har jo sat den der teleporter. Ja, den kan man. Og nu er der tovejs ting på. Ja, okay. Det gør jeg. Det er også okay sted at sætte den der. Godt. Så tager tomaten mig lige her. Det er ret god med det. Det er generelt et rigtig godt team, vi har. Gør alle de rigtige ting på det rigtige tidspunkt. Ja, det gør. Har du bygget det rigtige sted? Godt. Og husk dispensoren, ud ved dispensoren. Ja, Bare udlæg den. Tryk 5, og så 2, tror jeg der. Ja. Sætter den hernede. Og så må du gerne trykke F4. Den har mange liv nu. Ja. F4. Ja, hold da. 864. Nu kommer der også bare meget heavy nu. Jeg tror, der kommer engineers. Nej, det er en boss. Det er en boss, der er i den her. Ved vi, det er en boss. Er det en boss? Jeg prøver at se op det barn oppe i toppen. Nå ja. Hold op, det er sådan hurtigt lige. What? Jamen altså hele waven går ikke ud ved den her boss løbet. Så havde vi været hurtigt færdige. Ja, det... Ja, okay. Så døde jeg så alligevel. But that'll do. Det er det, når man er lige ved at dø af sin egen boss, mand. Ja, man skal ikke stå i vejen. Eller sin egen sensor, hedder det. Ja, man skal ikke stå i vejen. Den når ikke at overleve den der. Ej. Jeg er Thank you, Doug, der. Jeg er tilbage nu. Jeg løber. Jeg er ikke med. Nej, jeg tror det er man, så er det lige går op for mig. Det er okay. Det bliver nødt til at gå, fordi jeg ved ikke, har han også været demoner end de andre runder? Nej, der var han 4. Han må kunne finde ud af det her, fordi at, han har 7. Nej. Han har 129 ture, så må han altså kunne finde ud af det, ikke? Men jeg synes, Heavy, han klarer det rigtig godt. Han stod 80.000. Det er mig. Nå nej, Heavy, nå. Ej, du har skrevet 42.000. Det er lidt mere end mig. Alle pengene. Han er god til at samle alle pengene sammen. Ja, scouten. Vi har ikke mistet nogen penge endnu. Nej. Det er en af de bedste scouts, jeg nogensinde har set det der. Hold da op, hvor tid det er Ja. Men jeg stadig ingen penge næste. Den når dø, hvis den løber tør på skud, ikke? Hvad dør? Altså din sentry, den dør ikke ved, den løber tør på skud. Så står den bare stille, ikke? Jo, altså så lades den, som om den skyder stederne hen, ikke? Den som man tror, den har skud til det. Så man bare høre sådan klik. Okay. Jeg er tilbage. Bare nu skud. Ja, sådan. Nej, jeg er ikke høj. Ej. Jeg skulle lige have klikket højre klikket på den jo.
Og så kunne jeg tage den med mig. Pas på linjen deroppe. Hold da op, dem duede nu. Vi vinder også 5. runde. Og det her, det er vildt. Ja. Hold da op, vi er vilde. Okay, der kommer en masse op hos dig nu. Nu kommer de alle sammen faktisk bare op hos dig. Det var dumt det der. Jeg sætter dem nok til os. Ej, det når jeg ikke engang. Jeg tror ikke engang, jeg når op og sætte det. Nej, jeg tror faktisk også bare, vi vinder. Ja. Jeg ved ikke, hvad det mine laver nogen af. Tensyn, pas på, red dig selv. Ja. Ej, så det er... Hold da, det er sindssygt team, vi har. Jamen tænk, at de ikke engang, altså at det er 4 wave i gang, er det ikke? Eller er det 5? Det er 4, men vi kommer ind i 5. Ja, det kommer nu. Men vi vinder over. Jeg når ikke engang til en bestemt krop. Hvad er det? Jamen lad være. Eller når jo bare prøv at blive lidt højt. Ja, det er. Vi har kun mistet 4 i 4 runder ved det. Det er sindssygt scout. Det er sindssygt team vi har generelt. Hold nu op. Det er godt det her. Jeg opgraderer lige lidt af alt. Og så ser vi... Jeg har lidt klub. Jeg har også opgraderet alt mit fuldt. Jeg mangler ikke noget. Altså, eller ikke... Hvor nu jeg har sat min Den er der. Nå, sensoren. Dispensoren er der, hvor den var. Der er ikke dispensoren tilkåret. Den er sådan om bag det der hjørne. Nå, der. Du var jo bare gået igen, så ved du, hvor den er. Ja. Jamen, jeg kunne ikke finde. Det var derfor, jeg skulle tilbage til spawner op. Jeg kan ikke huske, om der er boss i sidste wave. Jo, det tror jeg, der er. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg tror også, der kommer en boss med i den her runde. Så er jeg lige. Ja. Det er det fede ved, at vi har 2 demomænd. Det er sådan, at så er der en demomand mere, som også skal gøre det der. Altså kridte ting. Jeg skal lige nå at flytte den af mini. Nej, han er skjold. Nå, så han er sådan lidt halv demomand. Jeg sætter den her op, fordi der kommer mange løbende op på den bro deroppe. Så sætter jeg lige min nye mini. Ja. Ja, jeg kan se, hvem der vinder. Altså, jeg er dårlig. Det er dig, der mangler. Jeg er vildt dårlig til stensagspapir, åbenbart. Jeg taber altid. Men så når vi ikke optager, så vinder jeg. Ja, ja. Nej, der var en gang. Det var lige inden vores anden video, rent faktisk. Der lavede vi lige en fejloptagelse. Ja. Og der vandt jeg. Der vandt jeg den der stensagspapir, og nu er det bare vundet 3 i træk. Ja.
Ej, det er jo held. Nej, det er simpelthen fordi vi optager. Det er simpelthen fordi, jeg har skills. En mærkelig måde. Nat. Bare over hjørnet med den der. Her kunne vi faktisk godt have soldier lidt. Ja, og den ved alligevel. Han er lidt bedre end ham, der var i den første runde. Hold op, hvor skal jeg sætte den hen? Han kommer op her. Gør han ikke? Nej, det ved jeg faktisk ikke, om han gør. Jo, det gør han. Nej, jeg når aldrig at flytte den. Det er sådan noget. Jeg tror, den her runde bliver nemt, om jeg tager de store der. Ja. Fedt. Okay, op på første scene der. Er de deroppe nu? Og vi er vilde. Hey, der er nogen, der vil overtage. Seriøst? Nej, okay, den fik vi hurtigt. Nej, igen. Hvor er vi vilde. Det er helt sindssygt. Jeg kan ikke fatte det. Ja, det er måske ikke så smart det der. Nej, jeg ved det. Wow, dem. Og vi er kun halvvejs i runden rent først. Og vi er allerede... Jamen, vi påner jo. Du får så mere skade som demoman i den runde, og man nødte som at syge den forrige runde. Det gjorde jeg. Rekord. Det var sådan, Jeg havde bare 12.000. 13.000. I need your help, you know. Og vi har stadig ikke mistet nogen penge. Det er helt vanvittigt. Mister man ellers penge meget? Altså, det er jo Jamen, noget... altså, det er jo en helt vildt god scout, vi har, så normalt så er der ikke mange der med det der. Okay. Det er lige... Jeg har bare sat den forkert sted hen, men dispenser her. Ikke. Er den ikke der, hvor den er? Nej. Kan du komme op og lige hjælpe mig til at... Ej, okay. Jeg har den. Jo, jeg har lige et lille boost på. Skal jeg se, scouten ser ikke ud til lige at være. Nej, jeg har den her. Det gør ikke noget. Okay, godt. Nej, jeg sætter min dispenser. Nej, nu kommer det lige der fedt. Ja, så ved du det. Det klarer det egentlig meget nemt. Wow, vi er virkelig... Det er Vi gået er dømt til at vinde den her. Ja. Hold da op. Kevin, han er skadet 140.000 skade. Jeg har skadet 63.000. Den er skadet mindst, det er scouten, men hans shop er jo heller ikke en skade. Så. Hold op, så vender den på mod indvindingen. Hold op, nu er jeg lige været ude. Jeg har ingen armer. Jeg ved det. Nu tror jeg, der var mange, der lige døde der. Ja, der var en del, der er kun 2 tilbage nu. Ja. Så er spørgsmålet, hvor vi så skal rykke det hen. Nej, men altså, vi bliver bare ved, indtil at vi mister det første punkt der. Så rykker vi tilbage.
Når vi mister det, så tilbage. Ja. De er ikke overtaget på den alligevel. Man er ude at trænge lidt til det. Der var en eller anden kæmpe, men jeg ved ikke, hvad den laver. Den er der. Men det er dig, der bliver ved med at gå rundt oven i mig. Jeg går ikke rundt i nogen. Nå nej, det er dig selv. Det er sådan en bug, der er nogle gange. Så er det dit tøj, der sådan... Allied, if they deploy the bomb, all is lost. Åh nej, det her, det må jeg ikke. Helt inde. Hvor meget liv har han? Han har. Jeg tror ikke, hvis... Ja. Og jeg nåede lige hen med min den her. Og der er sindssygt. Vi fik den. Vi har vundet den her runde, og så har vi... Så jeg er helt sikker på, at vi vinder det her. 100%. $100. $100 på weekenden. Ej, jeg døde med mig. De er virkelig trold, de der kæmpe bombermænder, der kommer. Sådan der. Kom nu ned. Sådan der. Well done. I'm giving you a bonus. Hvor helt nu, Det mand. er helt vanvittigt. Nå, der er ikke nogen boss. Nå, jeg troede, der var en i sidste runde. Bevægelseshastighed, masser af det. Nej, det skal du ikke, det skal du ikke. Jo, så går jeg meget hurtigt med min. Jamen, tag krit. Resistance. Det er jo mig selv, der skal skade det. Nej, det ville være sindssygt godt, hvis det var det, der var, men nej, det er resistance, Ludvig. Det er, når nogen skader kritisk på dig, så mister du ikke lige så meget kritisk. Jeg har jo fået den fuld, så det er 90%, så jeg mister næsten ingen kritisk skade. Okay. Og så tager jeg lidt, der kommer ret mange springresistance, så den tager jeg også egentlig. Og så tager jeg noget projektilhastighed. Så der skal bare købes igennem, fordi at, det her det er sidste runde. Men ellers så i løbet af runden, ikke når man dør, så kan man godt lige købe noget, hvis man lige har fået nogle penge. Jo. Nå, men så er det bare back in business igen. Nej, var der en, der levede? Nå, det var ham selv. Jeg ved ikke lige, når han kom til at gå til Spectators eller hvad. Nå, jeg er klar. Er du klar på at vinde? Han har også bygget en udgang og alt det der, og en mini-sensor. Ja, jeg har bygget alt, jeg kan bygge. Hvor mini-sensoren henne? Den står op og beskytter, sådan, så jeg ved, hvis den dør, så er det fordi, der er nogen på vej ned. På vej hvorhen? Altså, jeg har sat den derop, så den står bare og giver en masse damage. En, der bare står og hitter heroppe. Jeg ved ikke om... Ja. Det er egentlig meget smart. Ej, jeg vil måske sætte den her. Ja. Nå, så kan den nå at skade noget af den. Ja. Godt.
Det er en meget sjov idé. Nej, nu kommer jeg til at springe det hele ud. Det var nok godt. Så må jeg bare lige sætte det. Det står ikke ud til at være så svært alligevel. Vi har ikke nogen scout længere, fordi vi behøver ikke at sådan gå så meget efter penge i den her, hvis du ser. Fordi vi har ikke brug for nogen penge som helst. De er allerede ved overtænkt, Nej, de fik punktet. Det er nok alle de der robotter, der er lige... Hold da op. Lækker det? Ja, lige først. Ja, det er stadig lidt af. Nej, jeg så ikke, der var en spejl. Hold op, jeg ved ikke, hvorfor det lækkede så meget lige før. Look out for that sentry buster. Bare kan... Men hold op, prøv at se. Vi vinder også den her. Ingen tvivl på det. Jeg har bygget en ting, hvor skal jeg bygge? Bare bygge dine ting over. Jamen, altså, du står bare herover, og jeg ved bare ikke, hvor herover det er. Okay, Hvor du var der? det var din dispenser her. Bare ikke bygget ham der, så jeg kan lige få fat på. Nej, det er noget lige over til. Ja, det var jo lidt rart, men altså, vi er over halvvejs, men der var ikke. Er det mere vildt end noget, I andre har lavet, eller hvad? Nej, men det er altså virkelig godt team her. Det er skodsted, den her, den står på. Nå, ja, det ved jeg ikke, det var bare et forslag. Fordi den ja. Vi vinder også den her gang. Det gør det. Jeg er ikke bare begyndt at sætte ned foran mine ting. Det er bare det. Nej, der kommer lige ned. Det vinder vi før. You have destroyed us. Får du ikke lige noget ned i spawn, som du sagde? Over det? Ej, jeg skulle have bygget mine ting ned i spawn, jeg kan godt mærke det nu. Der er bag dig. Okay, lad os nu gå. Nej. Det jeg sagde, jeg skulle have bygget ned i spawn. Ej, der er noget lige ned. Okay, slå lige af. Jamen, det var det, jeg sagde. Jamen, nej, jeg hører ikke på dig fremover. Rigtigt.
lidt måske nogle gange. Okay. Så er det bare forfra igen. Okay, men vi er tæt på at have den. Can Ja. someone else go engine? Ja. Jeg ved bare ikke, hvad jeg ellers skulle være. I am ready. Hvad sker der der? Hey, Det hey, stop. kan det godt gøre sådan. Hvem er Nej, det ikke der? måske. Ja, hvad siger du? Der skulle være et eller andet. Hvad skulle jeg være? Pyro, eller hvad var det? Soldier? Ja, jeg ved ikke, hvad sagde. Marianne, jeg slut lige. Det her, det varer maks 5 minutter. Det er lige meget. Bare, okay, der er en anden. Marianne, det her, det er vildt, at vi er nået så langt i det her lige nu. Så vi mangler kun én ting, og så er det slut. Og så skal jeg nok gå i seng. Og en ting, det er ikke særlig lang tid. Og én ting, det er altså ikke særlig lang tid. Hov, jeg skal nok lige tilbage over en gang. Men hvorfor begynder ham der Gaben nu? Prøv at klikke ready, når han ikke Hvad har du? Hvad bruger du som primary? standarden. Har du ikke Beggars Bazooka måske? Jo, Har du den? Ja. Fedt, så brug den. hvad er ham Gaben? Har du husket at refunde din engineer, fordi ellers så ligger alle dine penge bare inde i engineeren i stedet. Du kan refundere, ikke? Så alle dine penge, du får alle de penge, du nu har tjent. Jeg funderer. Og så engineer. Nej. Nej, du behøver ikke være på engineer, bare gå hen på soldier. Eller så gå ind i køb tingen, og så refundere. 5.000 credits. Så der er damage og reload speed og bare det hele. Come sing with me. Medic! Go! Ja. Så siger du bare en black box. Var det den? Black box? Nej, Beggars Bazooka. Nej, den har jeg ikke. Okay, så brug Black Box. Eller hvad er bedst? Standarden eller Black Box? Standarden eller Black Box? Standarden eller Black Box? Ja, standarden eller Black Box? Ja, det ved jeg ikke. Jo, tag standarden. Okay. Ready. Okay. Og det var måske også det, du gjorde. Ja. Jeg tog det godt. Og du har opgraderet den og alt muligt. Jo. Godt. Nej, jeg har sprunget alle mine. Come on! Spawner lige. Medic! Så kan jeg lige ned og sætte det sidste her. Incoming fire. Der kommer nogle der kommer nogle op bag fra dig. Ved det? Ja, men jeg er i gang med at nakke ham. Det er godt. Fedt. De er ved at overtage det der punkt. Thanks, lad! Get off there!
more goodbye. Hold da op, I er godt nok. Nu vinder vi. Ja, det gør jeg faktisk. Og de ikke engang overtaget det første. Det her, det er 100% at vi vinder. Og det bliver den her runde. Ja, vi misser den ikke, den her. Hold op. Det er altså også bare en god medic og en god ham Det der. er god unden, og det er alt er godt. Hun taler bare i munden på sig selv, den der dame. Hun sagde, yes, the bomb has been sent back to start, mens hun sagde, spicer her. Hold da op, vi vinder nu. Jeg ved lige, altså, der er ingen chance for, at vi kan tabe den her. De er alle sammen bare helt godt. You have destroyed all fight. De er ikke engang overtaget det første år. Men det var da også sjovt sådan, det er jo nok det der, at vi lige, jeg skiftede ud med Mette, eller Anthony. Det var godt sagt. Alert! Another sentry boxer. Alert! 5. Hold da. Så er det slut. Ej, hvor den lille. Hvad er den ikke? Den der lille dæmmer deroppe. Nå, jeg ved ikke. Jamen det var jamen det der way. Ja, der er næsten ingenting tilbage. Nu er det også bare critical, og der kommer de sidste, tror jeg. Jeg tror, det var ret. Og der har vi den sidste store big boss her. Sejr. Sejr. Lad os se, hvad vi får. Nu går der noget lov. Hvad får du så? Det er godt, det der. Jeg fik et eller andet. Det var UK. Han slutter. Det kan være, han får en Australian. Det gjorde han ikke. Han fik bare noget B. Nej, man kan heller ikke få hver gang. Jeg kan ikke få en Australian navn. Det var bare noget B. Ja. Men det går. Han har en Australian, den der på der kigge. Han var også heldig. Det kan også bare noget B. Ja. Jamen det gør man. Det er første tur afslutningen, at man får. Tur afslutningen. Ja, altså når man har klaret dem alle sammen. Så kan man få en Australia om alt muligt. Så det bliver nok på 4 episoder den her. Og vi fik refunderet en. Gjorde vi ikke? Jo. Sådan der. Jeg fik et eller andet. Og refunderet, hvad mener du? Nej, nu har vi klaret en. Jeg mangler kun en, fordi at jeg havde spillet 2 af dem i forvejen. Så jeg mangler faktisk kun én for hans chance for en Australian. Jeg skal lige se, jeg fik et eller andet Operation 2 Cities Budget. Sådan.
En specialized kill streak, Tom Slave Kit. Tommy Back. Slave, ja. Så hvad er det for en? Nå, ja, men det